Så. Lag i starten her. Prepare for battle. Okay. Hvad kan vi ellers faktisk homings missile? Det er bare damage jeg har, tror jeg. Hvad for en magi er stun? Den der, okay. Nå, vi går... Nå, er det den jeg havde før? Den er mega god. Og endelig er vi på lane sammen for en gang skyld, mand. Yep. Der var ikke nogen, der har gjort en skid. Okay. Jeg skal bare have meget liv. Det er det, jeg går efter. Kunne jeg komme med? 30 seconds to battle. Hvad er du? Helikopterdims. Nej, bare blive her. Men... Okay, så skal Lifestealer gå med. Han er godt nok ikke ranged, men... Han bliver psykopat senere. Har vi lifestealer? Ja. Ja, han skal bare op i level hurtigt. Ja, han skal. Okay. The battle begins. So much for being retired. Skal vi gå fra og nakke det? Jamen, du kommer til på tower. Han er kun lige her. Lige for vores minions med. Ej, lort. De kigger bare på mig med det samme, de der to. Jeg forstår ikke min magi. Det er hvor jeg kigger, eller hvad? Nice. Du skal lige... De går bare på mig med det samme, jeg kan ikke gøre noget. Spise 3, hvis du har. Jeg tror jeg faktisk... Nej, hvad sker der? Han fik dig. Hvad er sådan nogle heroes, de har? Nå, det er Luna, der vi er oppe imod. De er 3 her. Nå, det er sgu ikke så godt. Hvor er den? Det er virkelig, virkelig dårligt. Det er klart så. Så jeg må hellere lige gøre det lidt, slappe lidt mere af. Okay, vi kan jo godt få cold saw, men... Hvad gør det der? Hvad for noget? Han der psykopaten. Han mister liv hele tiden, og så skinner han. Jeg tør ikke være i nærheden af ham. Nej. Au! Hvad i alverden er det? LOL. Hvor grineren. LOL, hvor grineren. Shit. Jeg fik ham. Nice. Shit, det var en mærkelig magi det der. Men jeg kan seriøst, jeg elsker den allerede. Den er bare efterfølgende. Ja, den er... Det er nærmest bare, man er garanteret for at ramme. Jeg kan ikke lide, at de er så mange herude. Nej, de er sygt mange herude. Shit. Lad os lige få vores minions med. Godt lige slagt ham der, kan jeg ikke? Det kan tage op. Det er en bedre start nu faktisk. Bortset fra de har Luna. Skal jeg stunne ham? Nej. Ham der mærkelige, han er underlig. Ham der mærkelige, han er underlig. Ja, han er underlig.
Det må jeg nok give dig ret i. Slå. Ja. Bingo. Maneuvering. Og jeg skal lige møde... Nej, ikke noget. Heads up. I ain't old yet. Tag mig. Shit, mand. Det er ret god den magi. Vi har ham der. Your middle tower is under attack. Jeg har ham her, tror jeg. Jeg fik ham her. Bag dig, Ja, jeg løber. bare. Jeg fik det mindste ham der. Hvis jeg kan komme hjem, mand, så er det bare godt. Is under attack. Det kan du godt. Jeg døde desværre. Okay. Ærgerligt. Mistede en del penge, tror jeg. Det var ikke godt. Tjerne. Hvor mange penge har jeg så? Der var ikke så mange, jeg mistede. Men er det ikke samme, man mister hver gang? Jeg ved det ikke. De slår hårdt. Det er spændende her midt på. En, der dør nu. Det er vores, der dør. Den skader ret meget, den stun, der jeg har fået. Nice. Vi skal lige sådan koordinere det, så jeg kan trække en af dem hen til os. Ja, det vil være fedt. Og så går vi på Og så kan jeg bruge ham, der machine gun. Det skader nærmest halvdelen af deres liv. Måske lidt mere nu. Så jeg trækker ham hen, og så bruger du machine gun. Hvis vi ikke har nakket ham der, så stunner jeg. Og så kan jeg også lave det der var følger efter ham hele tiden. Ja. Det er det aller sidste, hvis vi slet ikke får ham. Men det er ikke fordi det er et ult eller noget. Det altså. Wilco. Det skal vi slet ikke bruge. Det er jeg slet ikke god nok til. Han er hele tiden efter mig, ham der. Ja, ham der Luna. Ja. Got my bearings. Skal vi prøve at se, om vi kan se ham? Nej. Hvem af dem skulle det være? Shit. Tilbage. Vi skal lige vente lidt. Jeg køber lige en ting. Okay. Så lader jeg lige ham gutten der komme op med det til mig. Nu kommer de, pas på. Deploying. What's that? Diverting. Er de stadig 3 her? Ja. Eller er de 2 nu? Jeg ændrer lige mit item. Okay. Lad os snakke ham der Jeg har forrest. lige- Jeg tager ham med det samme, lige snart jeg kan tage ham. Okay. Der skulle der have været lidt hurtigere, mester. Sygt Sådan der. hammer. Repositioning. Væk med ham. Ikke noget problem. You belong in the ground. Op og Den er nakke allerede, med cooldown er allerede klar igen. Det er sygt det her. Jeg kan godt lide den her hero. Som den er underlig. Come here, you. Hvis den her løber også Ja, godt. den er også sygt god. Og så bare vent til din ult, så kan du bare... Og nu har jeg ult, vel hvad er det? I can reach altitude now. Gå lige lidt med frem og skynd dig, så vi kan få smadret et eller andet her. Min ult ser fed ud, tror jeg. Der kommer sådan en homing missile. Nice. Så, på det tower nu. Nu skal det væk. Du kan ikke bruge magier på Nej, det, det kan kan du? man ikke. Pas på, den skyder dig. Quit your mumbling. Au. Ja, det var ikke godt. Pas på. A style I Jeg prøver lige noget. firing and forgetting. Er du gal? Jeg nakkede hende. Er der Ari? Var det fedt? Jeg fik ham. Nice. Med Med hvad? min ult. Der var åbenbart damage over time også. Ja. Nice. I have visual.
Jeg skal tilbage og heal den, og så får jeg også lige en ting af den der dimmer der. Nej, det var en fra vores hold, der døde der. Så 9-5 til os, det lover meget godt faktisk. Ja, det ser rigtig godt ud. Vi skal bare kunne holde den henne ved os. Det er ikke der, vi må sige i hvert fald. Ej, der er en, der er lige ved at dø på midten. Det er godt arbejde. Ej, hvor er det sygt, sådan. Han kom lige ind fra Det er siden. godt ganking, mand. Har du ikke andet end opgraderet dine boots? Okay, 30 attack speeder. 8 select. Ja, de er også rimelig godt opgraderet, ja. Plus at jeg er på den der dimser på vej hen til mig med en helt ny item. Hvor er en shield, der er på vej, kan jeg se. Der er 4 på vej mod os. Oh crap. Hvad laver den her? Den skal væk. Godt. Den er på vej tilbage. Ja. Au. Hjælp mig. Bare lad os skyde, okay. Vi går tilbage. Det må være nogen, der også sommer noget for noget. Ja, der var nogen, der bare stod dernede og glodede. Jeg tror også, jeg går tilbage hele. Mor skulle sælge. Jeg havde ikke gået tilbage nu. Ham der. Hjælp mig ham der. Nu skal jeg tilbage. Nu har jeg fået min ulti. Hvad gør du? Jeg har ikke klonet, i starten er der kun én, men altså fjenden aner ikke, hvem af dem det er, så det er sådan en syg god magi. Okay. Crap, hvad laver jeg? Ikke noget. Jeg kan ikke bare finde ud. Så var mit liv var helt nede på sådan noget 15 styks. Lad nu være. Han bliver ved med det der pis. Jeg har en 5-1 score nu. Nice. Hvorfor kan jeg bruge det hele tiden, den der? Luna er også bare psykopat. Det er bare hele tiden, han kan bruge sin magi. Ingen cooldown. Der var en mere fra vores hold, der døde igen. Den der ser dejlig ud. Der står 13-6, der var en eller anden fra vores hold, der har en lortescore. Nej, det er faktisk ikke slemt. Det går faktisk udmærket. Der er ingen på deres hold, der er fister, så det er meget godt. Lækker. Han har en 0-6'er. Dejligt. Fuck. Nej, kom så. Jeg ved ikke, hvad der sker. Kom så. Crap, nu bliver han totalt ganket. Det skal jo bare nakke ham der Luna der. Ja. Vent lige på, at jeg kommer. Så nogle minions. Det er... Den hero jeg er, den lyder som sådan nogle heksehø, når den skyder. Cool. Tager vi Luna, eller tager vi den anden? Ej, vi tager den anden. Den har ikke så meget liv. Vi tager bare den, jeg tager. De 3 ikke gør noget. Væk. Giv lige level op. Så. Ej. Nu? Ja. Skal vi have minions med? Bare væk. Vi kan godt tage ham der. Jamen, de går nu, fordi de bliver ramt. Hvis jeg kunne stunne ham nu, så ville det være sygt. Han er væk. Jeg prøvede, men jeg kan ikke komme langt nok. Fuck, var det der? Lad os lige få minions med os igen. Jeg har alle mine magier. Nice. Men jeg synes ikke rigtig, jeg kan bruge dem lige nu, fordi de står bare og healer. 3 mand oven i hinanden. Jeg har lige sendt en psykopat afsted efter ham der med. Det er spændende simpelthen. Nice. Han er også blevet stoppet. Pas de på, du har næsten intet liv. Ja, jeg bagger. Hvad er han her? Fuck, det er en mærkelig magi, han har.
Jeg går også tilbage. Your top tower is under attack. Ja, vi går alle sammen derop nu. Perfekt. Tower er færdigt nu. Vi skal Ja, nok også nu, bare bare- gå op nu. Your top tower is under attack. Ja, det er Til gengæld færdigt. så har de ikke særlig meget liv, nogen af dem. Your top tower has fallen. Hvad fuck er det der? Jeg forstår ham ikke. Den der hero. Den der wisp der, Is under attack. den er psykomærkelig. Ja. Jeg kan godt ulte en af dem, det er helt sikkert. Jeg kan måske ulte dem alle sammen. Jeg trækker en af jer af. Sygt. Nak dem på dem. Bum. Sygt lavet. Sygt lavet. Du fik double kill. Væk med jer, mand. Fucking røvhuller. Kan du sætte noget efter ham? Bottom tower has fallen. Skal jeg stunne ham, eller skal Jeg jeg kommer lade efter ham, være? men han dør ikke af det. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg da ikke. Det var Så sygt. udmærket det der. Hvad er det næste, jeg skal have? Deploying. Det kunne godt være den her. Ej, han er irriterende ham der. Trajectory. Shit, man. Jeg var i shoppen, så var jeg åbenbart gået automatisk hernede. Så man skal spå mig. Hej ham. Sygt. Så nu skal vi af med det tower der. Han kom måske og redde. Nej, jeg fik det. The enemy's top tower Ja. has fallen. Fik du tower? Godt. Men jeg skal tilbage. Så gengæld så mister jeg liv på det. Repositioning. Bingo. Skal vi lige passe lidt på her. Bangs out. Okay, den skal jeg have. What's that? What's that? Det Hvad er, er dagen egentlig? Ja. Er det special shop? eller det er bare en shop, tror jeg faktisk. Det er ikke Nice. en secret. Diverting. Tror jeg ikke. Ja, det er bare... Ja. Det er ikke en secret. Wilco. Men du kan købe en TP rune, og så hurtigt komme tilbage der. Nå, okay. Det gider jeg sgu ikke. Lad os bare trykke lidt længere frem. Jeg smutter lige hurtigt secret. Men den er lige her jo. Yep. Jeg trykker bare lidt længere frem. Der Bare er ikke i nogen heroesne. Og de er alle sammen, De er alle her. sammen gået ind på. Der går vi hen, ikke? Jo. And they call me old timer. Du skal lige secret, Hvad kan jeg gør det se. her? Mig og ham der, og den anden kommer ind Så på jeg kommer siden ind nu. nu. Dire's structures are fortified. Jeg tror bare, vi plukker dem. I har ham, I freaking har ham. Så kommer jeg bagefter, ikke? Jeg ikke gør. Vi dem alle sammen. Fuck, hvor nemt. Øj, der er en mere der, eller hvad? Kan I tage ham? Jeg er død. Til gengæld så brugte jeg uld på ham, så Ej, jeg døde også. Kom nu, han skal have ham, han skal have ham. Kom nu. Ej, hvor er det ringe. Jeg skulle bare stoppe, mens lejen var god. jeg tænkte, jeg kom sådan efter alt var død, og så kom jeg, og så, ja. Jeg failede lidt der. Jeg har lige købt et godt svær nu. Jamen det er fordi jeg var i Secret Shop, så ikke.
Ja, det er Går vi toppen. Speak up. Hvad level er du i? Okay. Ja, det er jeg også. Ja, Ej, det er det kan så så nemt nakke ham der. Hvis bare han bliver alene. Jeg skal bare starte med at trække ham hen. Jeg Så tror, skal vi vi bare gå kommer mok på på. siden af. Systems nominal. Der kommer en der. Ha, så er han død. Det var ikke det problem. Det er godt. Ja, det er det. Middle tower has fallen. That wasn't even the good ammo. Affirmative. Lad os bare trykke på. Come on. Den ser rimelig god, den her kamp.